Hvad er der? Er en billede eller hvad? Yes. Kører I? Nu? Ja, mand. Prøv at se her, mand. Det er det, der handler om. Er det rigtigt? Godmorgen Danmark. God aften Danmark. Ibo TV her. Lige om lidt. Kom op, siger til dem, hvad så, mand? Jeg har set Ibo, mand. Alle fans på Facebook og sådan noget. Alle shababs skal lide ham. Alle shababs. Lad os lige gå ind, mand. Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Tryk, mand. Som om der er sådan noget security og sådan noget der. Du bare kan hjælpe med. Vi skal bare lige op med en pose chips til Jens. Til dem? Jens sætter lassen. Sådan der, kommer bare op. Hej, vi vil bare lige høre sådan der, om ikke vi måtte lave sådan noget perkerfjernsyn for Godmorgen TV. Nej, desværre ikke. Jamen, du er rigtig dygtig til det. Du er perker, du snakker selv sådan der, er det rigtigt? Ja, ja. Kom så. Ja, slap lige af, G, men du ved det godt, ikke rigtigt, jo, babe? Du er fræk nok. Chinese, Jing Chong. Jeg kunne se på hende, at hun ville gerne have sådan der perker-tv, men vi kom bare på den forkerte tidspunkt. Hvad, mand? Selvfølgelig, men vi skal nok komme til at lave fjernsyn, er det rigtigt? Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Nico, mand, der er fucking kedeligt. Blondiner, hvad sker der? Du er så nice ud, dig, mand. Okay, må jeg gerne stille dig nogle spørgsmål? Du bliver kendt, jo, ligesom Paris Hilton fra Paradise, det er rigtigt. Vil du gerne være i Paradise Hotel? Ja. Hvad vil du lave i Paradise Hotel? Kunne du godt finde på at dyrke sex i Paradise? Ja. Ja? Ja. Hvad vil dine forældre ikke sige? Ikke noget. De vil ikke sige noget? Shit, mand. Må jeg gerne få din telefonnummer? Okay, 112. 112? Ja. Det passer ikke. Mike, jeg sikker de der blondiner all over, G, man. Sagde hun ikke gad med sammen med dig? Nej, hun gav mig telefonnummer 112. Hun tog ikke, fordi der kamera på, Nico. Lad mig bare spille den der på mig, mand. Nej, mand, du får ikke på hovedet, hvor lavet. Jeg er sikker de der piger, hvad mener du, mand? Mine og alle sammen, mand. Det der land, mand, det får ikke lov til at stå 2 sekunder, mand. Du laver de der spørgsmål, Nico. Helt fuck, mand. Du ved, du kender mig, mand. Danmark er til grin, mand. Politiet fanger en om dagen, vi er mindst 20.000 herude, mand. De kan ikke gøre en skid, mand. Vi sikker det der land, mand. Hvad var det der shabats gør, mand? Kommer bare ind, man. Fucker hele landet op. Er det ikke rigtigt? Skal jeg fortælle dig, hvorfor politiet de aldrig kan fange sådan nogle meget med shababs, når vi vil have lidt rav i den og lave wood, du ved ikke? Skal jeg fortælle dig, hvorfor? Der, hvor jeg kommer fra, politiet, de er der bare. De vil fucking gøre alt for at nakke dig. Når man kommer til Danmark, lukket. De gider ikke engang fucking at arbejde, de brokker sig bare over, at de ikke er hurtige i bil og sådan noget. Hvad sker der, shabab? Har du ved det? Halla. Så er det de der 2 Sinji girls. Hvad vil du helst tage? En Big Mac eller en Big Black? Ingen dele. Så hvis I bare vil. Du vil helst have en Big Black, man kan godt se det på hende, er det rigtigt? Hun er liderlig hende der. Stop op på McDonald's og vil gerne have en Big Black. En Sinji Black. Hvad sker der, brother? Yes. Respect Africa. Africa, what you mean? I'm Danish. G-Unit. Wait, You real gangster. Lad os se din tatovering. I work Atlantis Coffee Shop. So you from Amsterdam? I am Amsterdam, my nickname. So you smoke hashish? Kan du godt lide en tosmøjs, eller skal det være mere? I don't sleep 5 days. You don't sleep 5 days. You're not stoned. Yeah. So you don't smoke. You have a bad haircut. Yeah, man. Motherfucker, gangster. Jeg fatter ikke en skid af, hvad han siger, men han er meget sjov. Go shorty, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Shababs, du ved det. Det er det, jeg siger, arbejdsløshed, det er ikke godt for nogen. Hold ud, min ven, vi ses. Nico, man op, der bliver ved med at følge efter os. Skal vi lige fuck ham op, eller hvad? Move. Now. Forstår du sådan der med mig og shababs, jeg er konge herinde, mand. De kan ikke røre mig, mand. Siger alle om der Ukraine, mand. Lad os gå den anden vej, mand.